smagen af den rene smag af østers med et godt glas til, med råvarernes historie. Ja, det er det, der sker i Østersbaren. Og derimellem der er selvfølgelig en nuance, ikke, også af smagsoplevelser, hvor man kan gå videre og få signaturøsters, der er tilberedt lige nu med nye kartofler, der gror lige her i vandkanten, med en håndpællet fjordrej. Og det er jo helt særligt, også toppet med lidt økologisk citronskal og lidt persille på en bund af creme fraiche, ikke også. Det kan også noget, men en anden signatur østers kan være en østers med ægte kaviar på. Jamen, velkommen her til Glyngøre Shellfish på Glyngøre Havn. Mit navn er Svend Sø Bunde. Jeg startede med at fiske her i Limfjorden der op igennem 90'erne, og får så senere båd og fisker blåmuslinger sammen med min bror. Og pludselig så begynder vi at se de her limfjordsøsters igen herinde i fjorden. Og det får jeg rigtig lyst til at gå i gang med. I 2003 blev Østersbaren også startet op med 4 pladser i de her rammer, der er omkring. Jeg skal have lov at trække noget vand ind, så jeg kan opbevare østersen også. Og det er jo en vild ressource, vi fisker på, som vi så også kan opbevare for at have et lager. Der sker rigtig, rigtig mange ting i 2003. Det starter jo Restaurant Noma også op, og det nordiske køkken bliver ligesom et fundament og et manifest for mange, og også for mig. Jeg bakker nordiske køkken op med de skaldyr, vi nu kan levere. Og det var østers, hummer, blåmuslinger og hjertemuslinger osv. Jamen, så blev det også serveret lige her i vandkanten i Danish Oyster Bar på en egetræsbar med rindende saltvand. Og tænk, det hele det er trukket af solceller fra taget af bygningen. Så vi er stort set helt klimaneutrale, i hvert fald når solen lidt skinner. For Bjørn Nørgaard, der hænger simpelthen et kunstværk inde i Østersbaren af Bjørn Nørgaard, som har lavet østersmoderen. Og han sagde, at spise en østers, det er nok det tætteste på, man kommer til at spise af solens stråler.